화려한 기술 시대에도 사람들은 여전히 고독과 우울을 말합니다. 그렇다면 오늘의 강원도민은 안녕할까요? 지금 우리의 안녕을 다시 묻습니다. 행복지수 상위권에 속하는 덴마크. 덴마크 사람들은 어떤 방식으로 여유를 찾고 있을까요? 강원도민일보는 덴마크의 공동정원을 엿보고 왔습니다. 이곳에서 덴마크 사람들은 정원을 가꾸고 책을 읽고 커피를 마시며 여유로운 시간을 보냅니다. 일과 삶의 균형을 뜻하는 워라벨의 상징적인 장소입니다. 덴마크 전역에는 약 6만여 개의 공동정원이 있습니다. 지난달 12일 코펜하겐 시내에서 20여 킬로미터 떨어진 비케레드 지역 공동정원을 찾았습니다. I orden, ikke? Og så ellers bare afslappning. Nogle gange arbejde med computer herudefra, ikke? Og, altså, det er sådan meget forskelligt. Men mest vil jeg sige, at jeg prøver at forsøge at holde arbejdet væk herfra. Nej, det er jo steget lidt, fordi der er jo nogle, hvad skal man sige, nogle ganske almindelige markedsudviklinger, altså prisindeks og sådan noget, ikke? Så det stiger lidt, ikke? Hvad hedder det? Altså jeg mener, vi gav omkring, jeg tror vi gav 68.000 for det her hus, da vi købte det for 21 år siden, og i dag så ville vi kunne få måske 140 eller sådan noget, ikke? Så. Men man får så også, dækket de fornyelser, man laver. Vi har for eksempel lagt nyt tag på, det vil også indgå som en, og typisk, altså sådan en forening som den her, der mener jeg, at vi giver omkring 6.000 kroner om året. 6.000 kroner? Ja, så det er ret lavt. Om året. For om året? Om året, ja. På din, som er kolonihave, ja. 6.000 om året. Og det er jo fordi, vi lejer det af kommunen, ja. Og derfor har vi jo været gode i kolonihaveforbundet til, fordi det er jo kolonihaveforbundet, der har forhandlet aftalerne med kommunerne. Og der har vi været gode til at få holdt priserne nede. Ikke? Man kan sige, det viser jo også en eller anden velvilje eller goodwill fra kommunerne, fordi det er jo dem, der ejer de her arealer, og de ligger jo typisk meget bynært, og det er jo som regel ret attraktive grunde, som man godt kan tjene gode penge på, hvis det bruges til andre formål. Men der har man jo netop som kommune valgt at prioritere, jamen vi vil gerne give det her tilbud til vores borgere. Vi vil gerne sørge for, at der er nogle rammer for, at vores borgere, også dem, der ikke tjener særlig mange penge, kan komme ud og få nogle sunde fritidsaktiviteter og noget rekreation og adgang til en have, som man ellers normalt ikke ville have adgang til. Så det er vigtigt, at der ligesom er nogle kommuner, eller nogle filantroper, eller en stat, eller et eller andet, der er villige til at stille noget areal til rådighed for, at det her overhovedet kan lade sig gøre, og kan se værdien i, hvad det egentlig giver landets borgere at have de her små åndehuller. Næsten alle steder er det kommunerne, der ejer kolonihavegrundene. Ja. Vi har for eksempel nogle foreninger inde i Brøndby for eksempel. Der er det Naturstyrelsen, der står bagved. Ikke? Men stadig det offentlige jo. Ja. Og vi har også nogle store foreninger af Rødovre, som også er natur. Sådan er det over hele landet. Ja, lige præcis. Men det er klart, at altså, kolonihaverne er jo allermest centreret omkring byerne og storbyerne. Fordi det jo netop i tidernes morgen var et tilbud til arbejderfamilierne, der boede under meget trange krog i de her små lejligheder. Så du ser ikke lige så mange kolonihaver på landet, fordi der har de jo typisk noget adgang til natur alligevel, og der er priserne heller ikke særlig høje. Hvorimod hvis du er en familie, der har en ganske almindelig indkomst og har nogle børn, og bor i Københavnsområdet, så er det nærmest umuligt at kunne tilegne sig adgang til en have og et hus, hvis ikke du tjener rigtig mange penge. Fordi jeg kommer fra en slægt, hvor vi havde kolonihaver i hele slægten. Og grunden til, at jeg har det er, fordi jeg synes, det er et dejligt sted at være. Og jeg synes, det er, som jeg har nævnt før, man slapper af, når man er her. Og som jeg siger, vi bor lige herovre ellers, men man er på landet, når man er her. Og det er faktisk en af grundene til, at vi har kolonihave. Jeg synes, det er, ja, det synes jeg. Men altså, vi er glade for at være her, og vi er glade for vores naboer, vi er glade for det sammenhold, vi har her i foreningen. Så
Altså det kan vi godt kalde lykkelig, men jeg vil sige, det er dejligt at være her. 자연 속 작은 쉼터 덴마크의 공동정원은 일과 삶의 균형을 지키는 또 하나의 행복한 방식이었습니다.